Hej, mit navn er Cecilie. Jeg går på Designskolen Kolding og studerer accessory design. Accessory design har det været det rigtige valg for mig, fordi man bliver introduceret til en hel masse forskellige håndværk, og man får lov til at eksperimentere en hel masse. Det kan handle om sko, smykker, tasker, tørklæder, hatte, ure, briller. Vi lever mere eller mindre på skolen, og det fede er i min klasse, at vi er så forskellige, så derfor lærer man ekstremt meget hinanden. Og man kan se hinanden i udvikling. Mit mål er at få mere karriere inden for sko, og jeg har været så heldig, at jeg skal i praktik og lave mit bachelorprojekt sammen med Eko.